Åh, karamelpyttens. Vi når ikke at have det sjovt i dag, gør vi? Nej, i stedet for at lade os distrahere af tegneserier, eller spille, eller lave en sandwich, skal vi bare gøre arbejdet sjovt. Men det er ikke sjovt at rydde op. Ja, det kan det måske blive, hvis vi gør det sjovt. Det kan være et stort projekt, men det kan det, du og jeg. Det er godt og sundt, hvis man ruller rundt, og så gør man det til en leg. Ja, yep, og vi havde det endda sjovt imens. Abonnér for at finde flere videoer. Og bliv her på Disney Junior for at se dine yndlingsserier.